Hos A.V. Jeppesen, tømrer og snedkermester, har vi en lang og traditionsrig historie, grundlagt i 1934 af tømrermester Arne Victor Jeppesen. I over 90 år har vi lagt vægt på de gamle værdier som ordentlighed, seriøsitet, effektiv kommunikation og frem for alt det gode håndværk. Vi tilbyder servicearbejde for erhvervskunder og engagerer os i hoved- og fagentrepriser, hvor vi sikrer sammenhæng og overblik, og vi løser også opgaver for private. Vi sætter en ære i at uddanne lærlinge og videregive færdigheder i godt håndværk. Derfor tager vi ansvar for at støtte fremtidens tømrere. Det giver en god diversitet på arbejdspladsen, at vi har et bredt aldersspektrum. Med en positiv omgangstone og gensidig respekt udgør vores medarbejdere firmaets rygrad. Vi ved, at vores styrke ligger i fællesskabet, og derfor involverer vi alle i processen. Det er vores passion og kærlighed til håndværket, der motiverer os hver dag. A.V. Jeppesen, vi er til at snakke med.